Det jeg synes vi har fået ud af det her projekt med at lave weblog, jeg synes det var meget sjovt, at vi ligesom skulle lave en film, og så selv skulle forklare hvad vi lavede. Og ja, på den måde synes jeg også ligesom, at når man så selv ligesom skal forklare det, at man så ligesom forstår det bedre. Og jeg synes, at det er meget sjovt, og jeg vil gerne fortsætte med at lave det. Jeg har sådan ikke rigtig mere at sige. Valdemar, du må godt komme ind. Nu skal vi høre, hvad han har at sige. Okay, hvad har du at sige? Jeg synes, det var rimelig godt. Jeg var der ikke den første gang, men det er en rigtig, rigtig god måde at få lidt mere koncentration ind over. Altså, man skal også vide, hvad det er, man laver. Altså, så der er ikke så meget. Det er rigtig, rigtig godt, det her. Man laver jo med lort. Hvad er det galt med? Jeg ved ikke engang længere. Gud er dit